Ja, nu skal I have noget mere sport. Og den her gang, der er noget med tallerkener, flyvende tallerkener. Altså ikke UFO'er, men derimod frisbee. Vi har været i Fælledparken og tale med og se på nogle af de allerdygtigste, vi har hjemme. Og de kommer her. Fascinerende ved frisbee. Det er svævet, og det er, at alle spiller sammen som en holdsport. Det er nydelsen i at kunne få den til at gøre, hvad man vil, på grund af spin, på grund af vinden, man kan bruge, på grund af samværet med andre. Det er hver sommer og kommer over i Fælledparken, og der er altid nogen, der spiller disk i hvert fald. Sådan har det været 5 år. Der er ikke mange tilbage, men vi har det bedre og bedre. Ja, man ser dem jo også rundt omkring, altså selvom mindre øvede spillere, ikke? Og det er simpelthen så lækkert at spille, ikke? Fordi det er en meget social sport, ikke? Når vi spiller konkurrence, så er det spillerne selv, der dømmer hinanden, ikke? Så det er også en meget god ting med det, ikke? Frisbeeforbundet startede i 1978, hvor det så lige hurtigt blev en stor deal, og vi fik et par tusind spillere. Ikke? Men så er vi så blevet en kerne, som er blevet ved med at spille sammen og har det sjovt sammen. Ikke? Og nu har vi så fået en klub. Vi har slået 4 klubber sammen til en stor klub. Hvor god er I egentlig? Peter, ja, han er god. Ja, han er virkelig god. han er Europa topklasse, vil jeg våge på at stå. På freestyle finder man ikke noget bedre i Europa. Det gør man ikke. Nu smiger det jo. Der er mange andre sportsgrene inden for frisbee. Der er mange discipliner. Og i nogle af dem, der ligger vi op omkring de bedste i Europa. Men i holdsports, der har vi ikke rigtig kunne samle folk før her i år. Så der er vi bare på vej op. Der er også noget med, at I har haft en verdensrekord indeholder. Det har vi. Ja, det er jo og han er også Sanderød. Det er en lignekast. Ja, det skete jo engang i Farum, at vinden var god, og håndledet var blødt, ikke? Og så endte det med, at vi målte frisbeen ud, og det var væsentligt længere end dansk rekord. Og pludselig så var det også 14 meter længere end verdensrekorden. Hvor langt var det? Det er 166 meter og 42 centimeter.